et super spændende fag, og der er mange udfordringer. Jeg stod et sted i mit liv, hvor jeg skulle finde mig, hvad jeg skulle, og så blev det det, og jeg har aldrig fortrudt. Jeg arbejder på en byggeplads, hvor vi er ved at renovere den gamle postskov i København til et hotel med 400 værelser, swimmingpool, konferencerum, restauranter. Det er super spændende. Det er alle mulige opgaver, jeg får. Jeg skal lave netværksinstallationen, jeg skal lave basic el-installationen, lysinstallationen. Der sker en masse forskellige ting.